Det er ikke en joke. Fortsæt læsning. Eller vil du dø? Selvom man kun har set på ordet. Advarsel. Der var engang en lille pige, hedder Clarissa. Hun var 10 år gammel, og hun boede i et psykiatrisk hospital, fordi hun dræbte hendes M-ord og hendes far. Hun fik så slemt, at hun gik til at dræbe alle de ansatte på hospitalet. Så besluttede regeringen, at den bedste idé var at slippe af med hende. Så oprettede de en særlig plads til at slå hende ihjel, så human som muligt. Men det gik galt i maskinen. De brugte det galt, og hun sad i smerte i timer, indtil hun endelig døde. Nu hver uge på dagen for hendes død, vender hun tilbage til den person, der læser dette brev, på en mandag aften kl. 00:00. Hun kryber ind i et værelse og dræber det langsomt, ved at skære det og se det forbløde. Nu sender til 10 andre billeder på den ene side, og hun vil hjemsøge en anden, der ikke kan videregive dette, ligesom du gjorde. Glem alt om dig. Eksempel 1. Jenny mener ikke, at dette er slettet, det er endda uden at læse det hele. Et par dage senere på mandag aften, blev hun vækket af høje fodspor og tung vejrtrækning. Det var Clarissa stod der, en stor kniv og godt Jenny er. 25. august kl. 20:02.